Gelderock. Det har du ikke tænkt på som journalist. Det er den poetiske måde at sige det på, ja? Roden er heavy. Roden er kunst. Vi går fra mol til dur, fra dur til mol. Gelderock. Ja, det er det her. Jeg er bassist. Ham der, han synger. Ham der, han spiller trommer, det er han god til. Og ham den anden der, han spiller guitar, det er han fandme også god til. Jeg spiller bass. Musik for mig, det er det samme som asfalt er for sådan en som dig, eller for sådan en som dig. Musik er noget, jeg går på. Jeg går på det. Jeg går bare hen ad gaden. Forskellen er så bare, at når du går hen ad din cement og ser et rødt lys, så siger du stop. Stop. Jeg siger ikke stop. Jeg går bare. Jeg går, og så føler jeg det hele. Jeg føler det. Og ingen stopper mig. Heller ikke nogle af bandsenes medlemmer, som nogle gange, jeg nævner selvfølgelig ingen navn, men nogen siger, stop nu. Stop nu, honning. Og jeg siger, hvorfor? Er det ikke rock? Det er musik for mig. Det vil være det samme som at spørge, hvad er sex? Ikke? Altså, det har været som at dø, og så genopstå igen. Det er det handler om. Puls. Ja. Yeah. Jamen, musik, det er 1, 2, 3, 4. Det er musik. Yeah! Yeah! Jamen, skal jeg svare mere, eller hvad musik? Du kan høre det på et stereoanlæg. Det er fedt at blive genkendt på gaden. Jeg bliver tit sammenlignet med Matt Damon og George Clooney og sådan noget. Der er alt det svar, som I har brug for. Fordelene og ulemperne ved at være rigtig kendt er måske, når man bliver kontaktet af masser af bands, af masser af journalister som jer, af folk, som vil have et lille piece of honning stærk. Fucking rocks, man. Det er pisse fedt. Kællingerne, de skriger efter en mand. Det er sgu da dejligt. Jeg behøver ikke arbejde for det. Bandet spurgte mig. Gelderock spurgte mig jo. Vi mangler en stemme, og der var en forsanger, men de manglede en rigtig stemme. Ikke? Men altså, Benny Arsenik er jo stadig i bandet, så jeg kan ikke se, hvad folks problem er. Jeg kan ikke se, hvad problemet er. Ja, næste spørgsmål så nu. Ja, jeg må sige, jeg ser lidt Gelderock som familie. Man vælger ikke sin familie. Det er noget... altså, du kan godt hade din familie, men du holder sammen, uanset hvad. Yeah! Yeah! Sammenhold er liv, og liv er sammenhold. Ja, og nogle gange så er vi lidt... så har man så sådan er Gelderock i sin magt. Yeah! Rock! Sådan var det ikke dengang, jeg blev interviewet af Time Magazine. Det har vi da også snakket rigeligt om, har vi ikke det? Jo, men vi kan godt snakke mere. Nå, så ved du ikke en skid om det. Vi er kultiverede mennesker, som plejer at snakke godt om tingene. Og i Gelderock! Der har vi ikke noget problem. Der er ikke noget problem. Vi løser det i dialog. Løser det i dialog? Husk face front. Hey! Problems. Face front? Down below. Ved du hvad? Så er det fandme ikke dit face, der skal være en front i hvert fald, hvis det er sådan, at det skal være face front, fordi så er vi da helt sikre på, at vi overhovedet ikke får noget som helst pladesalg. Det er da helt sikkert. Jeg lader ingenting gå mig på. Hvad fanden med dig, der smed mine støvler ud sidst? De var pisse gode. Nej, det var ikke mig. Det var ikke mig.
Men jeg lader mig ikke Fordi gå du på. fucking glemte dem over på Fyn, mand. Jeg lader mig ikke gå på. Nå. Ja, altså, vi har en faglig, intellektuel diskussion en gang imellem, men nogle gange så har vi nogle uoverensstemmelser, men dem tager vi altid i en intelligent og faglig diskussion, så er det fint. Ikke? Ja? Kill the rock! Kill the rock!